Rigtig mange mennesker døjer med hovedpine eller migræne. Er du en af dem, så se med her. På Randers Hovedpineklinik på Toldbodgade arbejder vi to osteopater. Vi er specialiseret os i udredning og behandling af migræne, hovedpine, svimmelhed og vedvarende symptomer efter hjernerystelse. Her hos os får du en grundig undersøgelse, som skal afdække årsagen til din hovedpine. Derefter laver vi en specialiseret og målrettet behandlingsplan, som skal afhjælpe dine hovedpinegener eller forbedre din livskvalitet. Lad ikke din hovedpine styre dit liv. Få hjælp på den eneste private hovedpineklinik i Østjylland. Din hovedpine er vores hovedpine.